ment til at fejle. Altså, du skal ikke fejle igen og igen, men du skal ligesom fejle og lære af det. Hvis du gerne vil opnå økonomisk frihed, så er det største asset, det er at fjerne behovet for at imponere andre. Så mindsker du barn for, hvad det vil sige. Jeg troede aldrig, jeg kunne blive en leder. Jeg var en rigtig god micromanagement-leder. Jeg så alt og sørgede for, at alt var under min kontrol. En form for stædighed, der prøver at holde os i survival mode, hvilket giver mening, fordi vi er jo programmeret til at skulle overleve. Når jeg har det der guld Rolex, jeg altid har drømt om, når jeg har den der penthouse eller andet, altså det var sådan det ultimative mål. Og nu gør jeg alle mine ting, og jeg har bedre forudsætninger, end jeg nogensinde har haft for at opnå mine økonomiske drømme. Og jeg har aldrig samtidig været mere ligeglad. Sjovt nok, jo mere jeg føler livet, jo mere er jeg klar til at forlade den. Og før var jeg ikke klar til at forlade den, fordi jeg tror, og det tror jeg mange ikke er. Fordi et eller andet sted inderst inde, så ved de, der er mere end det her, som de går og oplever nu. Jeg føler mig klar til at forlade, altså at dø. Jamen, og det er også en af de ting, som jeg synes, der er så dybt fascinerende ved dig, fordi at du har ikke bare været en person, jeg har mødt, og så har vi haft nogle spirituelle snakke ud over et bål i en skov. Det har vi også gjort. Men vi har også den her fælles interesse, som er virksomhedsdrift, og du har også været en ekstremt succesfuld iværksætter rigtig, rigtig tidligt. Og det du gør i dag med den e-commerce shop, du kører, hvor du sælger neglelak og beauty, det er jo også helt revolutionerende for mig at se den kultur, I har i din virksomhed. Altså det er jo helt sindssygt, hvor dedikeret dine ansatte, og hvor meget de holder af dig som leder. Det er jo det tætteste, ja, nu bruger jeg lidt et stort ord her, men det er det tætteste, jeg har set på en virksomhedskult. Det er at komme ind og se jeres kultur, fordi de sådan forguder simpelthen bare jeres kultur. Og det der med også i forhold til at være meget målrettet, for folk, der også er investeret i First Mind Test og TD38 og har brugt det som et rekrutteringsværktøj og kender til datastatistikker bagved, hvad det vil sige at være en statistisk set succesfuld iværksætter, så ved man også det at være målrettet, altså være produktiv og ansvarlig af de to vigtigste talenter. Men i jeres kultur, så har jeg aldrig nogensinde set, at folk kan arbejde så meget med så meget glæde. Altså hvis du kunne prøve at sådan elaborate lidt på nogle af de vilde ture, I har, hvor I simpelthen nærmest bare arbejder døgnet rundt, og I gør det med et kæmpe smil og med stor energi, fordi at den underliggende motivation fra din side af er lige så meget at udvikle og se mennesker trives, men faktisk i endnu højere grad end det overhovedet er at se virksomheden trives, og det giver så et naturligt større afkast til virksomheden, fordi at alle bare giver den 120% til det her setup. Ja, det kommer af, at jeg tror det kommer af, at jeg vil gerne begynde med at dele det her videre ud. Jeg føler sådan lidt en pligt for at skulle dele den her glæde og den her kærlighed med andre mennesker. Og så gik det bare op for mig sådan, at den måde, som jeg havde kunne gøre det med et par stykker, det var igennem arbejdet. Lidt ligesom hvis man gerne vil hjælpe nogen, der har haft en hård barndom ved at have en bokseklub. Så i min verden var jo iværksætteri. Og jeg må indrømme, at jeg havde mistet al lyst til at lave iværksætteri på grund af penge. Penge er en vigtig element, og når jeg spiller spillet, så tager jeg pengene alvorligt, men ikke mere alvorligt, end jeg vil tage nogle points i et eller andet dumt computerspil. Det er ligesom en indikator på, hvordan det er, du klarer dig i spillet. Og så ikke mere end det. Så for mig blev det lige pludselig til, at jeg ville gerne spille nogle sjove computerspil, som jeg kalder iværksætteri. Og jeg er egentlig ligeglad med, om nogle af dem går konkurs, og så spiller vi bare et nyt spil. Jeg er også egentlig ligeglad med, hvor mange der er i spillet, og om, det skal ikke gå og sige, at vi har 100 medarbejdere eller noget, og faktisk er vi jo heller ikke særlig mange. Nu fik det til at lyde som om det var rigtig stort. Vi er et lille projekt, og mange af dem, jeg arbejder sammen med, det er jo også nogen, der har deres egen virksomheder, som så har begyndt med at lave nogle ting for os, og lige pludselig er blevet en del af kulturen, og lige pludselig virker det som om en del af virksomheden, ikke? Men det er basically, at hver dag hos os, det handler om at udvikle sig. Det handler om at lave det mest next level, vi kan lave inden for alt arbejdet. Altså virkelig at spørge dem, hvordan kan vi gøre det her mere next level? Og så handler det om at observere, hvad er det for nogle ting, der kommer i vejen, for at vi kan komme til next level. Er det her med, tænker jeg ikke god nok til det, eller kan det være alle mulige aspekter af det.
og så prøve at arbejde med det, i stedet for ligesom at have en forventning til folk, om at de bare skulle kunne gøre ting, og ligesom prøve at måle dem på det. Så en af de ting, jeg startede med, nu ved du, en af dem, som jeg har, som jeg har haft rigtig meget succes med, det var ligesom at prøve, og det generelle problem, jeg ser med unge, det er, at de er jo ligesom blevet hjernevasket til, at de skal performe. Det vil sige, hvis de får A+, så er de gode nok, og hvis de ikke gør, og de må ikke fejle, de må for guds skyld ikke fejle, men du ved jo lige så meget som mig, at den bedste måde at få succes på iværksætteri, det er igennem at fejle, specielt når man bevæger sig ud i det ukendte. Så jeg har brugt rigtig meget lang tid på at, ligesom at lave kulturen til, at vi er et sted, hvor man gerne må fejle. Det er faktisk hele pointen. Vi skal fejle os til succes. Så det er sådan en anden måde at gribe det på. Og så når du er i sådan et miljø, hvor der er ikke nogen, der dømmer dig for, om du fejler, og du faktisk er ment til at fejle, altså du skal ikke fejle igen og igen, men du skal ligesom fejle og lære af det, og vi skal ligesom snakke om det og prøve at blive bedre til det, så er det jo lige pludselig ikke anstrengt at være i det miljø. Og hvis vi alle sammen har respekt for hinanden, og vi har kærlighed op med hinanden, og vi prøver at komme frem til et fælles mål, vi arbejder sammen. Altså det er jo det nærmeste ultimative, sådan hvis du kigger helt tilbage til menneskeheden, så var det her med, at en gruppe mennesker samler sig, og så skal de ud og jage eller et eller andet sammen med i den her gruppe for overlevelses skyld. Det er sådan det ultimative sammenhold, som man kan have, det er, at vi har en fælles retning. Det handler ikke om, at jeg skal præstere bedre, og jeg skal have skarpe albuer, og jeg skal få dig til at se dårligt ud, eller du sagde et eller andet nu, og det skal jeg bruge mod dig senere hen. Det handler om at forstå, hvordan fungerer mennesker, og mennesker, vi er basically wired til at søge den her comfort, og søge den her indirekte, vil vi jo gerne have den her kærlighed. Og ja, der er et eller andet, jeg vil gerne indrømme at sige, der er et eller andet kult over hvis vi skal lave det sjovt ved det. Det er jo ikke en kult, men der er nogle elementer af det, fordi det er jo det, der sker i en kult, det er, at du føler dig så godt, det er, at du ikke har lyst til andet. Du bare har lyst til at være i det her. Vi joker lidt med, at det er en ny take på kult, det er en positiv kult. Og det er det, jeg tror på, når jeg kigger på dem, som snakker om ledelse og snakker om ligesom virksomhedskultur, dem der er længst fremme på det. Der er ham her fra, hvad er det, 7 Habits of Highly Successful People, Stephen, et eller andet hedder han, hvor jeg så ham på President Summit snakke om det her, inspire, trust and inspire, den her nye form for ligesom ledelseskundskab, som han underviser i. Det her med, at først og fremmest at stole på folk, og så inspirere dem ved at vise vejen. Sådan en ny måde at tænke på, i stedet for at skulle ligesom at kontrollere folk, eller ligesom at manage folk, så udvikle dem til at være den bedste version af sig selv. Og det, jeg har nok gået fra at være en af de dårligste, jeg troede aldrig, jeg kunne blive en leder. Altså, jeg var en rigtig god micromanagement leder. Jeg var nok den bedste dårligste leder, det kunne være. Så jeg var den bedste til micromanagement. Jeg så alt og holdt øje med alt og sørgede for, at alt var under min kontrol. Men det var jo hverken sjovt for de ansatte eller mig selv, og ikke særlig inspirerende. Og det var heller ikke særlig skalerbart. Og det er jo så en anden ting, fordi når vi begynder med at snakke om kærlighed, og vi snakker om kultur, og vi snakker om bløde værdier, så er det sådan noget, det er jo sådan noget for svage mennesker. Det er jo rigtige iværksættere, de vil jo bruge de her hårde ting, ikke? Nej, fordi hvordan vil du lede 5.000 mennesker eller 1.000 mennesker? Og det er ikke fordi jeg har interesse i at gøre det, men jeg siger bare, hvis det er det, der er din ambition, og du gerne vil det, vil du micromanage alle de her? Du ved, ja, og du kan godt gøre det, det er gjort. Men hvad er det for liv, hvad er det for en organisation? Er det overhovedet det værd? Men hvis du kan tage 500 mennesker, og du kan skabe en kultur, som er baseret på tillid, som er baseret på kærlighed, som er baseret på, at vi løfter i flok, og vi hjælper hinanden, og vi udvikler på hinanden, hvor alle vil det bedste for hinanden, så har du lige pludselig 500 mennesker, der alle sammen gør noget, lægger en indsats, både for at udvikle sig selv som personer, og udvikle virksomheden, og udvikle sammenholdet, fordi at det gør dem lykkelige. Det er ligesom deres livsmål. Du ved, ikke? Ja. Præcis, og hvis man også kigger på statistikkerne, i forhold til hvor mange der reelt set underperformer på deres arbejde,
Mm. Det hænger jo rigtig meget sammen med deres tætteste ledere. Så det er jo utrolig vigtigt, at man tager det her seriøst. Men jeg synes bare, at spørgsmålet om kærlighed er så interessant, fordi det er noget, jeg virkelig har praktiseret meget de seneste par måneder. Forståelsen af det, og det du ligesom har opnået, og det jeg også forsøger at opnå. Fordi at jeg har altid vidst, at livet er ikke, hvad jeg har, det er, hvordan jeg har det. Og det er meget nemt at sige. Det er utrolig nemt at sige. Fordi, men en anden ting er ligesom at embody det, og forstå det, og leve det, og hjælpe til at prøve at navigere efter at opnå den ultimative tilstand af bare at have det godt. Og det kommer ikke fra udefrakommende ting. Det kommer ikke fra den Mercedes, du køber med de rigtige lædersæder og AMG-line og whatever, og det der store hus, du køber på Strandvejen med udsigt ud til vandet. Alle de der ting, jo, de kan godt give dig en eller anden midlertidig følelse. Men den der underliggende, fundamentale, konstante følelse af, du ved, unlimitless kærlighed i dit liv, det er noget, du kun selv kan opnå. Og jo mere jeg tapper ind i det, jo mere jeg gør det samme, som du også bare så flot har gjort med at elske de mennesker, der endda har voldt dig smerte, eller været efter dig, jo smukkere bliver livet også. Fordi i sidste ende, så er livet jo bare det er jo din egen subjektive narrativ, altså det der, du har et helt unikt headset på, ligesom jeg har nu, hvor vi så fortolker verden på vores helt egen måde, men følelserne er det vigtigste element, og de følelser, der præger vores liv, og hvor meget af det er negativitet, hvor meget af det er ting, der er sket i fortiden, hvor meget af det, de ting, du ikke har, og de ting, du hele tiden stræber efter, og de ting, du føler, du mangler, for at føle dig fuldendt. Eller den der seng, hestens seng, du gerne vil købe, eller du har ikke ægget, der står over i hjørnet. Ikke? Og når jeg har det, så kommer jeg til at have det bedre. Det synes jeg er så spændende, fordi inden jeg mødte dig, så tænker jeg vil sikkert føle mig mere fuldendt, når jeg har det der guld Rolex, jeg altid har drømt om. Når jeg har en Lamborghini, og når jeg har den der penthouse, eller altså det var sådan det ultimative mål. Og nu gør jeg alle mine ting, og jeg har bedre forudsætninger, end jeg nogensinde har haft for at opnå mine økonomiske drømme. Og jeg har aldrig samtidig været mere ligeglad. Fordi at jeg hver eneste dag er bare sådan fokuseret på at føle så meget kærlighed, som jeg overhovedet kan, og være så til stede i nuet, som jeg overhovedet kan. Så det er jo som Naval siger, you have to win the game to be free of it, ikke? Du har altid prøvet at vinde spillet, for når du så vandt det, så vil du tage det til next level, ikke? Men jeg føler nu vil du kunne vinde det bedre end nogen andre, men den eneste grund til, at du gerne vil vinde det, det er fordi, at du kan, og det sætter dig fri. Det vil sige, det er ikke et mål i sig selv at vinde. Det at vinde bliver et outcome af, at man har den mindset. Ja, præcis, og jeg ved også, der er mange, der lytter med, som synes, at økonomisk frihed er et sindssygt spændende emne, og det er også noget, som jeg har været ekstremt investeret i de sidste mange år. Og hvis du gerne vil opnå økonomisk frihed, så er det største asset, du kan gøre for dig selv, det er at fjerne behovet for at imponere andre. For kan du det, så mindsker du barren for, hvad det vil sige at opnå økonomisk frihed. Fordi det, der sker for rigtig mange, det er nu, er det også et buzzword, som vi bruger, og der er et matrix. Vi lever i et matrix, et konstrueret matrix. Vi skal gå på universitetet, og så skal vi få en uddannelse, og så skal vi spørge, om nogen vil give os et job, og så får vi en løn, og så kan vi betale af på et huslån, og så får vi en fed bil, og så er vi trapped i den her gældscyklus, som vi føler os helt sådan fanget i, og vi har ingen frihed i sidste ende. Det er jo det, vi sådan definerer som livets matrix. Men det, der også sker for rigtig mange, det er, at de oplever lifestyle inflation, og så stiger deres omkostninger i takt med, at økonomi vokser. Og så i sidste ende, så er de bare fanget i det samme matrix. Hvis du kan formå i din personlige udvikling og defragmentere dit ego, og komme hen til et sted, hvor du ikke tager økonomiske beslutninger i forhold til, hvor skal du bo, hvad skal du gå i, hvordan bruger du dine penge ud fra at imponere andre, så vil dit mål
være meget, meget nemmere, meget mere achievable, fordi du kan være tilfreds med, nu siger jeg bare et sted, der er langt væk, jeg kender mange, der bor i Hjørring, men du kan være tilfreds med at bo i Hjørring, og gå i tøj fra H&M, og have en Toyota, men lad os sige, du har en lille ejendomsportefølje, der dækker alle de omkostninger, jamen så er du fri. Så er du fri fra alle samfundets forventninger til hvad du skal gøre, og mere vigtigt, fri for forventninger til dig selv, som du ikke engang vil have, som egentlig bare er et behov, der er opstået. Ja, og jeg vil gerne bygge på den der, tage den til next level. Hvis du vil være økonomisk fri, hvis du gerne vil have mulighederne for at gøre lige hvad du vil, så skal du tage den et notch op. Du skal glemme om alt, hvad der hedder penge og succes. Og så skal du gøre ligesom Mr. Beast. Du skal bare fokusere på noget, som du er passioneret omkring. Og så skal du bare sige, at jeg vil blive den bedste til det her. Og så skal du ikke tænke på andet, ligesom han gjorde. Og så skal du bare lave, nu er det eksemplet med ham, videoer, morgen til aften. Og så skal du bare prøve at finde ud af, hvad er det for nogle elementer, der gør, at jeg hele tiden kommer til next level. Gør du det, så vil konsekvensen af det blive, at du kommer til at få økonomisk frihed. Men jo mere du stresser over, altså jeg møder så mange unge, hvor det er, de siger, jeg vil gerne have succesen, ikke? Og så når jeg prøver at fortælle dem, hvad prisen er for det, så de siger, nej, den vil jeg ikke have, jeg vil ikke betale prisen, jeg vil bare gerne have Ferrari'en, ikke? Hvordan kan jeg få Ferrari'en, ikke? Og det er ligesom den omvendte, man skal lave, fordi det de søger efter, det er den følelse, de tror, de vil have, når det er, de får Ferrari'en. Hvorimod, det de egentlig skal gå efter, det er den følelse, det vil være, og hver dag vågne op og have mastered en craft, og det kan være at lave YouTube-videoer, men det kan også være et eller andet, lave verdens bedste chokolade, eller whatever det er. Hvis du master den craft, hvis du lægger kærlighed og passion i noget, som du elsker, så kan du ikke undgå at blive succesfuld i det før eller siden. Præcis. Og det leder mig også hen til et meget vigtigt spørgsmål, som jeg faktisk har spurgt din gode ven Martin om, min navnebror. Jeg har spurgt ham, hvis du skulle spørge Nasser om noget, hvad skulle det så være? Og han vil gerne spørge dig omkring, hvad er meningen med livet så, tror du? Ja. Det er jo et stort spørgsmål. Altså først og fremmest, jeg ved jo ikke helt, hvad folk definerer som liv. Jeg ved ikke engang, hvad jeg selv definerer som liv. Jeg ved ikke, hvad det her eksistens er. Jeg ser mig selv som en avatar, som nærmest, jeg ser det her som et computerspil, og det er bare det tætteste, jeg kan komme på at forklare det, fordi jeg ved ikke, hvad det er, men det er sådan, på grund af mangel på gode ord for at definere det, så sammenligner jeg det med et Matrix, eller et computerspil, eller whatever det er. Men basically, så vil jeg sige, hvis man tænker over det, hvad er det, så vi alle sammen ligesom gerne vil, vi vil gerne have en følelse af undgå smerte, ligesom vi søger hen mod det gode. Og for mig har det været det som, hvor jeg føler mig allermest glad, og det som jeg føler mig allerbedst i. Alle de følelser, jeg har prøvet, der har været kærlighed. Når jeg er i den, når jeg er omringet af folk som dig, som giver mig kærlighed, og masser af andre, og jeg bare mærker kærligheden fra morgen til aften, jeg har i hvert fald ikke oplevet noget, der er bedre. Og jeg ved, der er også nogle andre følelser, som kommer i livet. Der kommer tab af nogen, vi holder af. Der kommer masser af ting, som er ikke af det, men det bliver ligesom opvaret igen af kærligheden. Så for mig, hvis jeg skulle sige det med et ord, for ligesom at simplificere noget, som jeg mener er rigtig komplekst, og som jeg faktisk ikke tror, at vi mennesker, eller jeg i hvert fald, er i stand til at forstå, men sådan på en primitiv måde, ligesom hvis en tissemyre skulle sige sukker er meningen i livet, så vil jeg sige kærlighed. Det er i hvert fald det, jeg har besluttet mig for at dyrke. Det er det, som når jeg har følt mig allerbedst i. Det er det, der gør, at jeg faktisk føler nu, at når jeg siger det her, folk bliver sådan lidt nervøse, og de kan ikke rigtig forstå, men jeg føler mig klar til at forlade, altså at dø. Jeg er klar til at dø. Jeg har ikke lyst til at dø, men jeg føler, at jeg har mærket alt, hvad der er at mærke. Jeg føler, at det her, som vi kalder livet, the human experience, det er noget af den vildeste simulation, der nogensinde er skabt. Altså det er jo fuldstændig vanvittigt, at vi kan få lov til at dufte til timian, og smage honning, og se regnbuer, og alle de her ting, som vi er i stand til, ikke?
mens folk sidder med hovedet ned og deprimeret og sur over, at et eller andet, deres bil ikke er gået i stykker, eller et eller andet, jeg ved ikke, hvad det er. Men de her fantastiske ting, som fuldstændig vanvittige spil har opfundet, ikke? Og jeg føler lige nu, at fordi jeg føler den her kærlighed, så får jeg lov til at opleve the human experience på full blast. Jeg føler virkelig, og jeg har hele tiden kunne føle i livet, der må være mere end det her, som jeg følte, den her vrede og alle de her ting. Og når jeg føler det her nu, så føler jeg, nu har jeg smagt på livets honning. Jeg har ikke lyst til at dø, jeg vil spise så meget honning, som man nu kan, og timian, og dufte til det, og nyde det. Men det er ligesom det, der er ikke mere. Jeg tror ikke, jeg havde ikke den følelse før. Sjovt nok, jo mere jeg føler livet, jo mere er jeg klar til at forlade den. Og før var jeg ikke klar til at forlade den, fordi jeg tror, og det tror jeg mange ikke er, fordi et eller andet sted inderst inde, så ved de, der er mere end det her, som de går og oplever nu. Jeg kan godt se, human experience er incredible. Altså det er fantastisk, det vi er i stand til at kunne føle. Og inderst inde et eller andet sted, dyb subconscious, så kan man godt mærke, jeg har ikke smagt på det 100%. Der er et eller andet, der forhindrer mig i det. Ja. 100%. Jeg har altid været en stor practitioner of taknemmelighed, men taknemmelighed er lidt ligesom altså en eller anden øvelse, hvor du så kan ændre dit perspektiv. Der er rigtig mange af de her ting. Nu har jeg været til Tony Robbins kurser, og jeg har taget Sofia Mannings coachingforløb. Jeg har taget så mange ting, men meget af det, jeg har oplevet af alt det her coaching, det var bare en måde at frame dit perspektiv på, for at få en mere positiv følelse i dit liv, hvor skærer man alt det derfra, og kan man komme ind til kernen, som er kærlighed, så har man ikke behov for affirmations. Man har ikke behov for morgenritualer og alt muligt, altså sådan, hvor der skal prime dit mindset til at have en eller anden følelse. Nej, fordi den ultimative oplevelse af tilværelsen, det er i hvert fald der, hvor jeg er lige nu, det er en stillness og en embodiment af kærlighed. Og jeg kan så meget relatere til det der med, at du siger, at jeg er lige blevet far. Jeg har en datter på snart 10 måneder. Jeg er i et lykkeligt forhold. Jeg er super glad for min tilværelse. Men jeg har heller aldrig mere følt mig klar til at dø, end jeg gør nu. Fordi at jeg er så grundlæggende tilfreds, at jeg vil ikke føle, at hvis jeg døde i morgen, at så det jeg vil være ked af, det var dem jeg efterlader. Men jeg vil være taknemmelig og glad for det jeg har oplevet i livet, altså som du siger, livets honning, og jeg har smagt det. Det er lidt ligesom om at nå til level 100 i følelse, det ved jeg ikke. Ja. Og sådan lidt, okay, det er det livet har at byde på, og det er fantastisk. Og nu føler jeg mig også, jeg føler ligesom at det har peaket på en fantastisk måde. Ja, og jeg føler lidt, at det er ligesom et bær, der ligesom er ved at flyde over. Det har jeg også fortalt dig før. Altså jeg har så meget kærlighed inde i mig, og så meget glæde og at det her, at det er som om det kan ikke være i den her kop mere. Og så nu har jeg bare sådan, før i tiden kunne jeg ikke forstå sådan nogle folk som Gandhi og Mother Teresa, eller hvad nu det end var, du ved, som havde sådan et behov for at hjælpe andre folk og sådan nogle ting. Jeg kunne slet ikke forstå det. Hvorfor tænker de ikke på sig selv? og nu kan jeg ikke tænke på andet end at give det her videre til andre, og dele det her med andre, og dele kærligheden, og hjælpe andre. Jeg føler mig som om, og det er jo noget, som jeg også har set på mine ayahuasca-rejser, at vi ligesom alle er connected på en måde. At vi er ligesom, og jeg ved ikke, hvem vores skaber er, men ligesom vores skabers instrument, og vi er vores skaber i os selv. Vi er en form for måde, hvor det er, vi oplever det her på. Jeg opfatter det lidt ligesom, hvis du sammenligner med fingrene, at jeg er en finger, men de andre fingre, jeg tror, de er separate, men de er en del af den samme hånd. Og det er sådan, jeg begyndte med at se på mine medmennesker, det er, at jeg er bare en finger, og de er en finger, og hvis den anden finger har det godt, så har jeg det også godt. Og det bedste, jeg kan gøre for mig selv, det er at behandle de andre fingre, og vise dem vejen til at have det godt. Og det afspejler sig bare, eller det giver bare en helt masse positive andre ting, som så igen gør, at der kommer meget overflod, som jeg så igen bliver nødt til at dele ud til endnu flere og flere.
Og det giver fuldstændig mening for mig, hvorfor nogle mennesker har haft et behov for at gøre noget for andre, altså sådan virkelig af kærlighed af. Og det er fordi, de kunne simpelthen ikke holde det inde i sig selv. De har bristet med kærlighed og livsglæde, ikke? Og man har bare lyst til at dele det med alle andre, så vi alle sammen kan feste og få det bedre, ikke? Jo flere, jo bedre. Og så en af de ting, der altså jeg er også blevet beriget med igennem den her rejse sammen med dig, det er, at når man lærer at anskue sine egne traumer, og man lærer at anskue sit eget ego, så begynder man lige pludselig at se altså andre ud fra det perspektiv. Du begynder at kunne adskille deres adfærd fra hvem de reelt set er. Og det er også derfor, det er meget nemmere nu at, altså sådan ubetinget at elske mennesker eller se mennesker, fordi du ser dem mere for deres, altså du ser dem mere bare for deres kerne, end for det de gør. Og det har også bare været et fantastisk perspektiv. Det der med for eksempel, når jeg går på gaden eller et eller andet, og så ser man, eller man snakker med en eller anden, eller et eller andet, man sidder til et netværksarrangement, og de har et ekstremt behov for at se mig, og de har måske det flashy bælte på, og det dyre ur, og whatever. Og så ser man, i stedet for, at man kan tænke, okay, han er måske lige lidt for meget, eller man tænker, jeg har selv været den der person, så kan man se igennem de der, man kan se igennem kommunikationen, adfærden, og ser et lille barn, der bare gerne vil ses. Og det var det, du så hos mig første gang, fordi jeg var meget den der type. Og det var på en eller anden måde, gjorde virkelig, at jeg fjernede min facade, og blev langt mere åben, end jeg nogensinde har været før. Fordi jeg følte mig set for den, jeg virkelig var, og ikke fordi, måske nogle gange, hvad jeg selv ville vurdere som dumme handlinger, som jeg kunne finde på at gøre i, altså for eksempel at tage i byen hver fredag. Ja, det som jeg har set i min rejser, det er, at vi alle sammen gerne vil elskes ubetinget. Ja, ikke? Det starter med vores forældre, og nogle af os er så heldige at have 2 forældre, der elsker os ubetinget, og så er der nogen, der måske har 1, og der er nogen, der slet ikke har 1, og de går resten af livet og leder efter ubetinget kærlighed. Men det gør vi alle sammen. Vi leder efter ubetinget kærlighed, og vi vil gerne elskes ubetinget. Det vil sige, hvis vi har haft en dårlig dag, eller hvis vores hormoner er oppe at køre, eller whatever nu det er, så vil vi gerne have folk forstår, at jamen, det er på grund af det her, at jeg opfører mig sådan her. Du skal elske mig ikke på en betingelse af, at jeg kan være, men du skal elske mig ubetinget. Det vil vi have for vores partner, det vil vi faktisk gerne have for alle. Men vi har en utrolig dårlig måde at kunne være i stand til at give det til andre. Ikke? Vi sætter virkelig mange betingelser op. Du skal give mig et eller andet, før at jeg vil synes, du er god nok. Og når du begynder med at se det her inde i dig selv, og du siger, jamen jeg var begrænset af min trauma, jeg var begrænset af, at jeg ikke forstod, hvad der foregik inde i mig selv. Jeg var begrænset af, at jeg havde noget i min underbevidsthed, som styrede den person, jeg var, der gjorde, at jeg reagerede på den her måde, når det var, jeg følte mig truet, eller whatever. Så hvis du kan se det i et andet menneske, hvilket du tydeligt kan, når du kan se det, når du først har set det hos dig selv, det bliver meget, meget tydeligt, og du ser en person for eksempel reagere på en måde, du sætter en hånd, og siger, jeg ser dig for hvem du er, jeg forstår godt, du bliver ked af det, eller du bliver sur, men du skal bare vide, jeg ser dig for hvem du er, og du er god nok som du er, og du er værdig af kærlighed, og der er ikke, jeg dømmer dig ikke på det her. Og så falder de til ro, fordi det de lige har fået, det er det de har søgt efter igennem hele livet. De er lige pludselig blevet set for den de er. Og jo mere du gør det, jo mere du kan få nervesystemet til at come down og falde ned og føle sig rolig, jo mere kan du komme ind til dem. Og det gør, at de så kan åbne. Og det var også det, jeg oplevede med dig. Det var, at dit nervesystem var op at køre. Den var med at kunne se. Det var meget tydeligt, at det er et eller andet traume, der har sat det der i gang. Fordi når jeg så snakkede med dig, så den anden del, var en meget kærlig person, en meget, når du snakkede, det var på en måde, hvor det var, man tænkte, han er meget rationel, han tænker meget over tingene, han er meget velovervejet. Og det hang bare ikke sammen med den anden person der, som du snakkede om. Og det kunne jeg godt se, okay, jamen, det er jo fordi, det er trauma. Og jeg har jo også selv opført mig irrationelt. Jeg har jo selv følt, at jeg har været sådan en halvpsykopat på nogle områder, hvor jeg inderst inde godt vidste, at jeg var et kærligt menneske, og bare havde masser af kærlighed. Ikke? Og når du kan se det, og du kan se, at alle mennesker er sådan, og du ser dem for hvem de er, og du ser igennem alt det der, så giver du dem faktisk det, de har søgt efter igennem hele livet.
hvilket er ubetinget kærlighed. Og præcis, og du giver også slip på så meget selv, når du har muligheden for at se mennesker med det perspektiv, fordi at jeg har også oplevet de seneste par år, hvor at folk har, ud fra mit perspektiv, prøvet at skade mig verbalt, eller et eller andet, ikke? Gøre noget, som gør ondt, og det har jeg så taget med mig, og tænkt over, og været ked af, at de har sagt de ting til mig. Men når man så begynder netop at forstå det fra det perspektiv, hvor det faktisk kommer fra, at det er et menneske, der søger dopamin af og lad os sige nedgøre et andet menneske, fordi de har brug for en eller anden følelse, fordi de har været igennem noget lignende, eller de har vokset op i nogle omstændigheder, eller de har haft forældre, som har haft den jargon, eller den tilgang til livet, eller de har været på en eller anden skole, eller så videre, som har udviklet den del i dem, så kan man også meget nemmere give slip, og lade være med at tage det så personligt. Jeg har prøvet at snakke med nogle folk, hvor jeg før i tiden ville have tænkt, dem gider jeg ikke at snakke med, fordi de var meget optaget af sig selv. Og så når samtalen er gået i gang, så er jeg begyndt med at sige nogle meget, meget personlige ting, og snakke om mine failures, og hvordan jeg har svigtet som menneske tidligere i mit liv og sådan ting. Og så kan jeg bare se, at de tænker, shit mand, han er fandme ærlig ham der, ikke? Altså jeg kan simpelthen ikke holde masken, altså fordi de bliver følelsesmæssigt rørt. Så lige pludselig begynder de med at åbne op, og de begynder med at fortælle mig nogle vilde ting. Og jeg kan ikke fortælle dig, hvor mange gange jeg har oplevet det her, hvor der er nogen midt-sentence, der har sagt, jeg ved ikke, hvorfor jeg fortæller dig alle de her ting, ikke engang min kone ved det, eller et eller andet. Og så bliver de bare ved, og de bliver bare ved, og de spytter det bare det hele ud. Og det er fordi, at jeg har fuldstændig taget alt den følelse af trussel væk fra dem. Jeg har gået ud nøgen og sagt, prøv at sådan her ser jeg ud nøgen. Du ved, jeg har ikke noget at skjule. Jeg er et menneske, jeg har fejlet, jeg har gjort de her ting, og det eneste jeg søger, det er kærlighed i livet og fra andre mennesker. Og så sådan, okay, han er jo ikke en trussel mod mig. Han har lige ændret, jeg skal ikke prøve at være et eller andet, jeg ikke er over for ham, fordi han kan åbenbart se det igennem det, alt det han snakker om, det er jo egentlig også det, som jeg føler. Og han prøver ikke at dominere mig, han prøver ikke at være bedre end mig, han prøver at give mig kærlighed, og så åbner de bare op, du ved ikke, og det er sådan, der har jeg virkelig oplevet nogle vilde ting, inklusive med dig, ikke? Og det er også det der med, når man ligesom får forventningsafstand, at de ting, jeg har været igennem, på godt og ondt, det er ikke noget, der definerer mig. Og de ting, som du er, eller det job, du har, eller den stilling, whatever, succes, udadtil, det er heller ikke noget, der definerer dig på godt og ondt. Og det er også noget, jeg prøver også at kommunikere til andre, der måske også synes, de er i en svær situation, eller de ikke er stolte af den situation, der er i. Prøv virkelig at få dem til at forstå, at det er ikke det, der definerer dig. Og i sidste ende, altså der er lavet studier, jeg mener det var Harvard University eller MIT, det var en af de store universiteter over i USA, hvor de har studeret i årtier, jeg tror de er næsten op på 70 eller 80 år, hvor de har prøvet at grave ind til kernen af, hvad det vil sige at leve et godt liv, et rigt liv. Og det de fandt frem til, hvis man koger hele deres studie ned til én ting, det er graden af styrke i de relationer, du har med andre mennesker. Og der er jo ikke noget bedre udgangspunkt i livet at skabe relationer med ubetinget kærlighed. Så det er også en af de ting, når jeg snakker omkring et rigt liv og facilitere et rigt liv, det skal være noget, man skal være obsessed med. Ligesom man skal være obsessed med rekruttering i sin virksomhed, så skal man være obsessed med at komme derhen, fordi det er den ultimative opnåelse, hvis vi skal snakke omkring ambitioner. Jeg tror ikke på, at der er noget højere, du kan opnå i livet, end at være i den tilstand. Fordi at du vil bare facilitere de bedste relationer, du overhovedet kan, og du vil facilitere den bedste følelse, du overhovedet kan i dit liv. Og den er ikke betinget af, om du har en jagt, eller du laver et million-exit, eller hvad end du gør. Ja, 100% enig.
Jeg tænker, vi er ved at komme til afslutning her, Nasser, og jeg vil gerne slutte af med et spørgsmål fra vores IFS coach-terapeut Gabriella. Ja. Hun vil gerne spørge dig, looking at your path now, if you could share one message with the world, what would that be? Ja. Jeg vil sige, at det, der gjorde for mig, at jeg kunne føle det, jeg føler nu, hvis der er nogen, der gerne vil føle det, det var at give slip. Altså, bare give slip. Give slip på stædigheden. Give slip på vanerne. Give slip på, hvad var. Give slip på hadet. Give slip på resentmenten, man havde. Bare give slip på det hele. Træn dig selv op til at blive modig nok til at give slip. Jeg tror, at næsten alt, hvad vi ser omkring os, som ikke fungerer optimalt i forhold til den måde, det her er designet på, det her spil. Dem, der ikke lever op til potentialet i at kunne spille spillet, som den er designet, det er en stædighed, som er bygget ind i os. En form for stædighed, der prøver at holde os i survival mode, hvilket giver mening, fordi vi er jo programmeret til at skulle overleve, men det er også det samme, der gør, at vi overlever, gør også, at vi ikke lever. Den kommer jeg lige op med nu, det synes jeg faktisk giver mening. Det samme, der gør, at vi overlever, gør, at vi ikke lever. For det er den her stædighed med at skulle overleve, der gør, at vi kan komme ind og mærke kærligheden, og mærke alt det, som ligger der potentielt. Det er det, jeg vil dele med dem. Er der andet, som af de emner eller andre ting, du har gået ind til den her samtale, du gerne vil nævne, inden vi afslutter? Noget, du ikke føler, vi har talt nok om? Altså jeg føler, at når vi skulle snakke nu her til podcasten, og jeg ved, hvad det er for en type lyttere du har, du vil højst sandsynligt være nogen, der stræber efter succes. Så hvis det er jo et kontroversielt emne i forhold til, at man søger økonomisk succes. Og der vil jeg bare sige, at jeg forstår dem, der sidder og lytter med. Jeg forstår godt, hvorfor det er, at de gerne vil have det, de vil have. Og jeg forstår også godt, at nogle af de ting, som vi har snakket om, det virker kontraproduktivt at begynde med at gå ind i bløde ting for at opnå det her. Og jeg bebrejder heller ikke folk for, jeg synes alle skal prøve at have en Ferrari og et Rolex-ur, sådan så de kan se, at det er oprigtigt ikke det, som gør dem lykkelige. Så det synes jeg ikke, man skal tage fra nogen. Og jeg synes også, at det at søge, prøve at vinde i spillet, det økonomiske spil, det ser jeg ikke som noget negativt. Jeg ser det bare som noget negativt, og det vil jeg have folk til at tænke over, hvis det kommer på bekostning af, hvis det kommer på bekostning af ens helbred, hvis det kommer på bekostning af ens lykke, hvis det kommer på bekostning af alle de her ting, som man inderst inde mærker, man ikke har i livet. Så mit råd vil være, at lad være med at give op på at være ambitiøs. Vær den mest ambitiøse person, ligesom dig selv. Gå altid efter next level. Stræb efter at blive den bedste. Stræb efter at nå til toppen. Men sørg for at få defineret, hvad er det? Hvad er det essentially, jeg gerne vil have? Hvad er det, der egentlig får mig derhen? Er det virkelig at bare tænke, at jeg sætter poster op af en bil, op på en væg, og så er det det, eller er det at gå ind og søge efter at se, hvad er det, jeg som menneske, der gør mig oprigtig lykkelig og glad? Og når du så har det, og du har muligheden for at købe din Ferrari, så kan du også gå ud og købe den, og så kan du se, hvis det ikke var det, så kan du altid sælge den igen, og så er alt vel, som det er. Men mit råd vil være, at lad være med at se det som et ensidig form for game, hvor det er, at det eneste, der er at vælge mellem, det er at give afkald på alle de bløde værdier, for at opnå en økonomisk succes. Prøv at se det lidt mere nuanceret. Se om du ikke kan få det hele med. Ja. Præcis. Tusind tak for din tid. Altså altid en fornøjelse. Nu snakker vi jo rigtig meget sammen, også til dagligt, men at sætte os ned i
i en koncentreret setup, som vi har nu, er noget, vi sjældent har tid til. Og Ja. jeg ved, du har rigtig travlt med de ting, du gør. Så igen, tusind tak, og tak for at dele så transparent alt det, som du selv har været igennem, og stadigvæk er igennem, og hvordan du har det. Det er jeg sikker på kommer til at inspirere rigtig mange. Tak, min ven. Tak, og tak fordi jeg måtte være med. Tak fordi du lyttede med i dag. Iværksættervejen udkommer hver onsdag, så husk at abonnere, så du er klar til næste uges episode. Hvis du er nysgerrig på, hvordan jeg kan blive din næste mentor, så hop ind på martinnorlund.dk og læs mere. Vi ses i næste uge, og husk, at din rejse mod et rigt liv starter med dig selv.